Jeg tænker tit på, at den her følelse, man får, det må være det samme som dengang i Apollo-tiden, da astronauterne de gik ud til måneraketten. Tænk på det, når der nu skal ske opstigning og sådan noget, som aldrig har været prøvet før. Det må være en helt fantastisk fornemmelse, det der ved jeg nu. Nu skulle du være den første mand på månen. Sådan har du det også med at skulle ud i lufthavnen? Sådan har jeg det også nu, ja. Hvis jeg tænker på, at det er sådan, at de har haft det. For selvom det var professionelle jægersoldater eller kaptajner eller hvad det nu var, så kan det nok ikke undgå, at de har været lidt nervøse. Er du også nervøs? Nej, det synes nu, vi nærmer os København. Nu begynder det. Og tiden begynder at tikke mod de 9.45, så må du til at mobilisere din indre styrke. Hvordan gør du så det? Det gør jeg rent mentalt. Prøv at lade op til dig og sige, at du kan gøre det. Du har gjort det. Du har så tit klaret det. En situation. Du kan gøre det. Sidder du og siger det til dig selv? Det gør jeg. For det skal være løgn. Det sidste, jeg sagde til mig selv, inden man gik ombord i flyet til Bangkok her for 3 måneder siden, der gik jeg ind og kiggede mig i spejlet og sagde, du kan gøre det. Du gør det. Og du kan gøre det godt. Bare du selv vil, og du tror på det. Tro på det. Så kan det lade sig gøre. Det er det samme nu. Tro på det. Og så bare from hals. Så bare gå på, så skal det nok gå.